Hjemmet bør være der, hvor man føler sig godt tilpas. Hvor man deler livet med dem, man elsker. Og altid søger tilbage til. Det er et sted med tryghed og sikkerhed. Nu bliver dit hjem mere. Meget mere. Med det trådløse SmartVest alarmanlæg fra ABUS bliver din sikkerhed smart. SmartVest giver dig en ukompliceret indgang til et moderne hjem med pålidelig all-round sikkerhed og hvad du ellers ønsker. For hvis du vil, er SmartVest meget mere end blot et trådløst alarmanlæg. Nogle af de mange muligheder, systemet giver, har du sikkert ikke brug for. Men smart betyder netop, at du kan sammensætte systemet efter dine behov. SmartVest kan ud over alarmdelen styre dine elektroniske apparater og gøre din dagligdag mere sikker. Smart henviser ikke kun til betjeningen via din tablet eller smartphone. Det er nemt at installere SmartVest Plug and Play. Der er ingen skjulte abonnementsomkostninger, og du får det maksimale ud af din investering. Du finder mere om SmartVest på HV Låseteknik's hjemmeside på hvlt.dk/smartvest. SmartVest fra ABUS. Gennemtænkt sikkerhed.